Hvordan skriver jeg en tale? Hvad er en tale egentlig helt præcist? Og hvad skal den handle om? Disse er alle spørgsmål, jeg stiller mig selv, da jeg aldrig i hele mit liv har holdt en tale for nogen. Jeg troede egentlig heller ikke, at jeg nogen som behøver at holde en tale, men her sidder jeg med te og en chokoladeskab på Toms og skriver en tale. Så hvad skal min tale så indeholde, spørger mig selv. Skal jeg skrive en tale til mine forældre og tale om dengang min mor kørte på den forkerte side af vejen, helt ædru? Eller om min far, som kom hjem fra julefrokost og påstod, at han ikke var fuld, men som tydeligvis var så fuld, at han ikke kunne holde balancen i ret lang tid ad gangen. Men altså, hvad kunne jeg skrive til dem? Og til hvilken begivenhed skulle jeg skrive en tale til dem? Jeg kunne lave en tale til deres 25-års bryllupsdag, men der er stadig 6 år til, og en masse kan nå at ske i den tid. Jeg kunne lave en nytårstale, men det vil så mange andre sikkert også gøre, så det er jo ikke noget sjovt i. Og hvad vil jeg kunne tale om? Hvad der skete sidste år? En masse ting skete sidste år, både for verden og for mig. Jeg har afsluttet mit år i USA, og jeg startede i gymnasiet, hvilket var noget af det mest grænseoverskridende, jeg nogensinde har gjort faktisk. Hvad andet skete der? Jeg drak mig så fuld til dyrehavespladsen, at jeg gik kold og nåede aldrig i dyrehaven. Det var noget. Andre ting skete også rundt omkring i verden. Donald Trump blev præsident. England stemte om, hvorvidt de skulle forblive en del af EU eller smutte. Må de jo ellers smutte. Harambe blev aflevet, fordi et lille barn fandt ned i hans voldgrav, og 2 lamaer slap løs i Arizona og blev jagtet gennem et nabolag, før de endelig blev fanget igen. Lad os nu bare håbe, at næste år bliver lidt bedre. Så kan vi glemme alt om, at 2016 fandtes. Okay, så nu hvor jeg har idéer til, hvad min tale skal handle om, skal jeg have et tema. Skal den være sjov? Det vil være en lidt måde at underholde publikum på. Men hvad skal jeg så gøre? Jeg kan fortælle om alle de sjove eller pinlige hændelser, jeg har oplevet. Men hvem gider sidde og høre på mig tale om dengang, jeg gik i søvne, og gik ind og stjal min storebrors dyne, og gik ind og sov med den hos mine forældre? Eller dengang, jeg kaldte min matematiklærer for far. Altså, hvem har ikke på et eller andet tidspunkt kaldt deres lærer for mor eller far? Vi kan også lave en tårperser. Jeg kan skrive om alle de smukke ting, jeg elsker ved mine forældre, og om hvor meget jeg værdsætter dem for det, de har gjort, gør og vil gøre for mig. Mens jeg står og holder talen, vil jeg tale om alle de ting, som jeg værdsætter i livet, og hvor glad jeg er for det liv, jeg har været så heldig at leve. Jeg kan skrive om alle de stunder, min mor og jeg har haft, hvor hun eller jeg ville gøre noget dumt, og vi ville grine af det i timer efter det skete. Og de gange min far har afløst sine møder og begivenheder eller noget andet for at tage mig ud i byen og gå en tur eller tage på café med min mor og jeg. Når jeg har gjort det, kan jeg forklare, at det er alle de små ting, der betyder mest for mig, og ingen publikum vil have et øje tørt. Så hvorfor så helt præcis skriver jeg en tale? Skal jeg forklare om, hvor fantastiske mine forældre er, og holde talen for dem til deres bryllupsdag? Jeg kan også lave en nytårstale og holde den for de mennesker, som jeg holder af, og fejre det nye år med. Hvad skal jeg så afslutte den med? Jeg elsker jer forældre, eller have et godt nytår. Det gør alle de andre taleskrivere, så hvordan kan jeg skille mig ud, så publikum husker mig og min tale, og rent faktisk få noget ud af talen? Jeg skriver en tale uden nogen form for budskab, så hvad kan jeg dog ende med? Det bringer mig til starten, da jeg sagde, at jeg aldrig nogensinde havde holdt en tale før. Eller troede jeg, at jeg nogensinde ville skulle skrive en. For efter mange timer og dårlige idéer, har jeg nået en konklusion. Jeg kan ikke og vil aldrig nogensinde komme til at holde eller skrive en tale, som skal bruges til andre begivenheder end til stilafleveringer. Hvordan skriver jeg en tale? Hvad skal en tale? Hvad er en? Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg kan altså dog taler. Nej, det var... Jeg kunne lave en tale til deres 25-års fødselsdag. Hvad er en tale helt præcist? Og hvad skal den handle om? Disse er alle spørgsmål, jeg stiller mig selv, da jeg aldrig...